Hvem skal erstatte mig? Hvem skal erstatte mig? Du vil erstatte mig som vært? Du vil erstatte mig som vært? Jeg er din vært, og du er min lejer. Jeg er din vært, og du er min lejer. Lejeren skal fraflytte husstanden på grund af ikke betalt husleje. Lejeren skal fraflytte husstanden på grund af ikke betalt husleje. Er der grund til bekymring? Er der grund til bekymring? Vi har ingen anledninger til bekymring. Vi har ingen anledninger til bekymring. Det er en særlig anledning. Det er en særlig anledning. Fattigdom er særligt synligt i tredjelande. Fattigdom er særligt synligt i tredjelande. Han var synligt nervøs. Han var synligt nervøs. Jeg er yderst nervøs. Jeg er yderst nervøs.